Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Deathrun igen, og den her gang der har jeg Nufi med. Og vi spiller sådan et, der hedder, ja, hvad hedder det? Time Travel Deathrun, fordi man sådan kommer igennem lidt forskellige ting. Det er ikke det sværeste, det er sådan det der, man kalder Default Deathrun, fordi alle burde kunne klare det. Og jeg havde Nufi med, og han er ikke så vant til det, så jeg tænkte, at det var nok fint nok. Og han kunne også godt klare det, så det var godt. Det er ikke det sværeste, men jeg struggler stadig lidt på nogle levels, så det kan I få at se her. Ja, I får i hvert fald nogle klip af det nu. Men nu siger jeg nu. Det skal jeg selvfølgelig ikke sige, fordi inden nu, det kan jeg prøve at sige, både køre ind i itemshoppen og også gerne abonnere os og like og sådan nogle ting, hvis jeg ikke har gjort det. Yes. Nu kommer vi til videoen. Så må vi se, om det her det er godt. Det er lavet af Fiji Water Damp. Hvad er det her? Det er det, vi skal. Det er Deathrun. Men jeg ved ikke, hvad vi præcis skal. Vi skal vel hoppe og ikke dø. Og så skal jeg kan godt lide det her. Det ligner sådan. Er det ikke bare inde i sådan et lukket rum? Naturligt-agtigt, jo. Ja. Kan man hoppe her? Det er sådan lidt Assassin's Creed-agtigt. Ja, det er det faktisk. Jeg spiller rigtig meget Assassin's Creed. Det er her, jeg godt spiller. Åh, shit, den! Jo! Bare en trap. Ja, kan man op? Kom op på den her? Op på den der, måske. Jeg tænkte ikke, man kunne stå på den. Åh, snoren. Nå, jeg vidste ikke, det var snoren. Vent, kønne. Kan man? Hopper jeg forkert? Nej. Okay, hopper rigtigt. Okay, kønne. Nej! Jeg prøvede til at hoppe helt vejen derfra. Ej, der er ikke at sige hej til mig. Nu har jeg lige måden klaret lidt lort den anden. Ja. Ej! Kønne, den har man altid klaret, den der. Ja, men det havde jeg ikke lige. Jeg har den ikke som forrigt. Vent lige, nu vil jeg lige eksperimentere. Kan jeg hoppe derovre? Jeg siger allerede nu, at der står et antal døde på det her map. Ja, Så det er to til Nufi. Men det er fint, du lige tester. Okay, så er det tryhard her. Nej, men jeg siger... Kæmpe tryhard. Okay. Stop being a bot. Yes. Be like Nufi. Sådan. Og så herovre. Yeet flawless. Ja, så det er ham, der står og siger hej. Okay. Voldsom type. Så fik jeg på bacon først. Var det bacon? Nej, det kan jeg ikke lide, det er rigtigt. Det er åbenbart den mærkelige, der ikke kan. Nej! Glem det hop! Så nu, yes. Jeg haler ind på dig nu. Det er min haddisciplin. Det er sådan noget, der er med speed. Ja. Jeg gider ikke stoffer. Eller, og når du ikke kan finde ned og hoppe, er det selvfølgelig også svært. Det er rigtig svært, sådan. Så det husker jeg den her gang. Nu, hop. Hop! Og så jeg kan hoppe ind i mig, kønne. Jeg tager lige et ekstra hop her. Det er lidt ærgerligt, at når jeg er toxic, at den ikke... Ah, det er lidt heldigt. Vent, mit speed er gået af. Dit hvad? Dit hvad? Mit speed? Nå, ja. Okay. Ja. Wait, kan man stå her? Okay. Jeg tror ikke, det er meningen, at man skal kunne stå der, men det kan man. Hey! Lige så du også fejler. Ja, yeet! Fuck! Vent, skal man... Okay. Hvad? Jeg er i tvivl, om man skal man lande på fisken? Nej! Det kan godt være. Det der med, at jeg sagde, jeg har flere døde end dig nu. Det yes! Kønne, you so bad. Ej, det er simpelthen uheldigt. Skal jeg se. Fisken. Sådan der. Okay, ned på fisken. Ned på fisken. Og ægblok. Ui. Jeg prøver ikke. Nej, okay, jeg tog første skridt. Du tager andet. Okay. Nå, kan man bare stå i hjørnet. Selv der i hjørnet. Rigtig, man er ramt. Hvis man lige crouser. Kæmpe heks. Okay, det er jo lort. Ja, det er ikke alle, der lige ved det, så... Hvis du, nej, for eksempel mig. Ja, du har nok tænkt, at jeg bare løb lige ind. Det havde været dumt. Så er der is. Er du over? Ja, godt. Og så går det nedad. Og... Den var den plejer at være dårlig til. Nej, jeg fik den. Nej! Men du er et bæst! Nej! Fik du den? Ja, men jeg kan ikke komme op nu. Jeg røg sådan ud over det andet map. Det er lidt ærligt, du klarede den første gang, for jeg tror faktisk, at du havde haft pis svært ved det, hvis du skulle gøre det igen. Det tror jeg også. Ja. Nej, okay, man skal bare hoppe hurtigt. Ja. Jeg bare bliver ved med is på spørgsmål. Ja, det er det, jeg røg ud over kanten her. Nå, så er du fede faktisk? Ja, jeg er nødt til at skulle respawn. Okay, så det her, det er bare... det er meget fedt, det her. Man har kun én. Er dem, er du god til? Dem, er du god til sådan at holde den i live? Det er jeg ikke. Men jeg tror faktisk ikke, at du behøver at være særlig god til at holde den i live. Kan jeg tage den? Nej, jeg kan ikke tage den. Okay, du det kan man ikke. Nej, jeg lavede sådan lidt. Kønne. 5-5 i limbs. Shit.
Og nu er det mere med speed. Og det er en timer på den her, eller hvad? Hvis der er liv herinde, ikke? Jo. Åbenbart. Åh, oh, shit. Og det er dinosaurer herinde også. Okay. Okay, det var ikke så galt. Nej, det var ikke slemt. Oh, ej, joink. Joink. Okay, det er meget nemme hobby indtil videre. Vent, hvad? Min, den går væk. Nå, den går væk efter noget tid, tror jeg. Okay, mit, det var ikke så smooth, mit hop, var det det? Nej, ikke helt. Når man skal over her, okay. Nej, jeg glemmer hop. Det er set før. Åh, helvede. ja, okay. Ja, så... Okay, nej! Masse. Ja, du skal huske at hoppe nu, eller hoppe tidligere, eller hvad fanden det var, du gjorde forkert. Jeg har glemt at hoppe. Glemte du at hoppe igen? Ja. Don't talk. Jeg er ikke død ved at glemme at hoppe endnu. Nej, det har jeg gjort 3-4 gange. Hov, jeg løb bare kigge ned i jorden, så giver jeg ind i en dør. Så er det... Nej, hvad? Pønne. Så du det der? Ja, du gik baglæns. Hvorfor gik du baglæns? Jeg landede op, og så sådan en mærkelig kant, som jeg ikke kunne stå. Kønne, hvorfor gik du baglæns? Der er ingen grund til at gå baglæns. På intet tidspunkt skal du gå bagud der. Døde du igen? Ja. Jeg har fundet en, der er dårlig til Death Run. Det er simpelthen uheldigt. Nej, du distraherede mig. Jamen altså, det var jo lige mine planer. Altså, det var faktisk meningen, at jeg bare ville stå på kant. Ja, det tænker jeg nok. Jeg har godt set dig, så jeg tænkte, jeg skulle til at rykke mig i sådan, mens jeg hoppede, og det gik galt. Oh shit. Ui. Okay, så er der regnbue. Jeg hoppede for langt. Ja, det er jeg glemmer at hoppe. Du hopper for langt. Ja, det er noget rart. Det er simpelthen for mange kræfter i dit læg her. Nå, der må, okay, man kunne ikke stå på båden. Så hjælper jeg det lige. Den tror jeg heller ikke umiddelbart, jeg havde hoppet ned. Nej, jeg tænkte, man skulle. Skal. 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 Yes, det. Men det skulle skal man ikke. Skal simpelthen. Skal. Og det er et... Der er sådan noget livet her, du skal kønne. Vent, hvad fuck er det her? Åh, er det ikke noget, man... Nej, det går ikke, er det. Går du bare direkte over der? Eller hop, land du ned på den der lille isstatue. Oh, Jesus, det her er mærkeligt. Nej, jeg hoppede bare direkte over på den der... Platform der, okay. Ja. Jeg venter lige på. Ja. Det næste her det er mærkeligt. Jeg har lige gået først en gang derinde. Det skal du. Okay, jeg prøver. Man bliver lidt fucked. Hvordan? Altså, du hvordan kan stå på hovedet og... Ja, hvordan? Wait a minute. Wait a... Let's go, kvinde. Er det hoppers? Hopper? Jamen, det så jeg så ikke. Du kan ramme den derude. Ja. Tror jeg også, man skal. Jeg tror, man skal stå på de der neon ting der. Okay, det... Oj, og vi matcher! Ja, det er faktisk perfekt. Er det her, der man skal stå på den her? Nej! Jeg ved ikke, om man skal stå, hvor man ikke skal stå. Det er super mærkeligt, det her. Det er faktisk rigtig mærkeligt. Men jeg kan ikke lide de her helt sorte rum her. Eller bare rum, der er ensfarvet, fordi... Jeg prøver lige noget. Eller noget. Jeg skal lige se efter, er der noget her? Altså, jeg er kommet videre end det her, så du kan bare hoppe herover. Jeg kan godt se, er der... Okay, der er gulv der, okay. Men kan man stå på dem her, tror du? Det er det, jeg er lidt tvivl om. Ja, det kan man godt. Okay, så er det ikke så svært. Jeez. Fuck. Jeg kan slet ikke afstandsbedømme det. Nej, det er vildt. Det er voldt mærkeligt at hoppe på. Åh, er der et hul her? Nu tester jeg lige. Er der et hul der? Okay. Chester. Du hælder ind på mig. Ja, stille og roligt. Ja. Åh, den. Og så er der sådan... Okay, det er bare sådan helt normalt parkour, eller hvad? Okay, man prøver sådan lidt forskelligt, det er sådan, han har gjort noget ud af designet. Ja, det er faktisk meget pænt lavet. Jeg kan virkelig, ja, det kan jeg rigtig godt lide. Jeg synes, de der, hvor det er bare sådan rum, man kommer ind i, true. Hvor de bare har puttet så mange farver ind som muligt, det er lort. Fuck! Og du, hey, hvor døde du hen? Og der, okay, jeg tænkte, jeg var gået for langt. Kan man stå på de her tal? Det kan man ikke. Nej. Og de her, de levels i sig selv, når det var... jeg glemte at hoppe. Det er simpelthen uheldigt. Nej, ikke kønne, jeg op dig. Åh shit, er du op? Åh ish. Du har collectet et item mere end mig. Du. Jeg kan godt lide at føre. Lige nu er det faktisk lidt bedre. Jeg tager lige et par ekstra hop herovre. B-hop er den bare. Mhm. Men jeg får doven til B-hop selv, så jeg bruger lige en hoppebold til det. Hvad hedder de der egentlig? Okay, kønne, jeg ved ikke hvorfor jeg struggler så meget på det der. Ej, det er lidt træls at stå på de der pølser. Ja. Jeg vil så sige, hvad hedder de der? Er det ja, sådan... de der vandpølser, de der... Ja, yeah. I don't know. Nu har du den. Ja.
Got it. Og B-hop og speedrun og... Ui. Okay, hvorfor er du så god til det her, Gyn? Det ved jeg ikke. Jeg finder ikke alle mulige... Det ved jeg faktisk ikke. Kan vi lige få noget... Kan vi lige få en stilling? Jeg får med 3. Ej. 4. Det er lort. Det er simpelthen uheldigt. Jeg synes bare, vi skal kigge på, hvor mange items vi har collectet, fordi så er okay. Ikke så langt bagved. Okay, så... Hvorfor kan jeg klare det hop? Ej, det er uheldigt. Og hvad er den for, hvad er den for en lyd? Mig eller hvad? Vil du høre min dans? Den derovre. Prøv at lade være med dans. Kan du ikke høre det den der vej? Er det fyrværkeri eller sådan noget fra afstand måske? Du lykker sådan, at det springer. Kan du høre det, ikke? Jo. Ja. Du hopper simpelthen for langt igen. You hate to see it. Damp Fiji water, man. Det er så fedt. Okay, nu bliver jeg sgu lidt smart, jeg. Det kan jeg mærke på dig. Jeg thrower på level 17, mand. Hvorfor kan jeg ikke skåle igennem minimode? Hvorfor bugger minimodes det der i tjerne? Sådan. Hvorfor er den så kort? Sådan nu, du skal lande herover. Og jeg sætter den lige krydser forkert, det hører jeg. Sådan. Ja, den er tabt. Hvor mange levels var det? 28? 28. Men det går jo, det bliver sværere og sværere, nogen vil se. Ja, men jeg er jo også dum lige nu jo. Altså, det er jo... Altså, det der, det... Jeg kan se, det er selvfølgelig uheldigt. Ej, okay! Yes! Jeg ved ikke, hvad der skete, men yes! What? Et gratis point til mig, det tager jeg gerne. Der var på en death barrier her på kanten, som man døde af. Ui. Er der en death barrier her? Den her væg her, det døde jeg ved at gå ind i. Ud! Okay. Så, ja, det er overskud. Jeg tænker. Ja, oh, så skal jeg nok starte den her. Så skal jeg nok gøre det på den. Oh. Shit! Så det er... Yeet! Jeg tror, du skal hoppe lidt ud på den. Nej, men jeg prøver for langt. Nå, okay. Ja, så er det skønt. Så jeg skal bare sådan her, og så... Okay, skippede du den der første der? Hva? Den brede, eller landte du også på den? Ja, jeg landte på den. Are you fucking kidding me? Jeg lige tester, der en barrier her også. Det er der. Kunne jeg hjemme lidt, det vil jeg sige. Mit hoved er blevet helt rødt af det. Kønne! Det kan jeg se. Okay, nu gør jeg bare, som jeg gjorde før. Og så må jeg bare... Tror du, jeg kan lande over på den der stang egentlig? Altså, må jeg det? Jeg kan godt lande derop. Oh. Det ved jeg ikke, om du vil godt, hoppe fra den ned på den næste. Det tænker jeg. Så får jeg jo lige steel points, kan man sige. Ja, det gør du. Ui. Ja. Kan jeg hoppe helt derover? Ja, det kan du godt. Det virker meget langt nu. Og der strafe jump. Ui. Noget jeg tænkte på, det er faktisk ret sådan... Den her bane, ikke, og der er jo tilskuerpladser på alle siderne. Men tænk, hvis man køber... Ikke særlig mange. Nej, men hvis man køber en billet, så kan man købe en billet til at sidde der. Så der ser man også i meget kort tid, eller... Med mindre det er mig. Ja, men man dør på gangen. Oh, shit. Wait, what? Ja, det er simpelthen det der wipeout. Ui, og det... Ej, den det er den. Det gad jeg godt at have vidst, fordi den første fuckede mig lidt op. Ja, det kunne jeg godt se. Ja, jeg tror, der er dæk ned under. Ui. Okay, det var lige meget. Man. Kan jeg lige få den der? Ja. Jeg tror der bare er dæk nedenunder, må det næsten være. Ja. Men det ligner dem der fra Wipeout, det er rigtigt. Sådan lidt skjult indeni. Ja. Yes. Hvad er det så der er udenpå? Det ved jeg ikke. Prøv at hoppe ud, kønne. Og så lave steel point, og så hoppe tilbage igen. Uff. Nej! Kæmpe steel point. Okay, kan du huske tidligere, da jeg sagde, at jeg tror jeg har fundet en der? Ja, jeg skulle bare lige i gang. Okay, det måtte man ikke gå ind i. Det var godt, du lige jeg gik ud fra, at man ikke måtte det, men jeg har ikke testet det, så jeg er glad for, at du lige tester. Jeg er død. Fuck. Det var så lidt. Så skal du lade være med at gå ind i min køn. Ja, der var lige en, jeg ikke lige... Den troede jeg godt, man kunne rundt om, det kunne man ikke. Det gjorde det også. Det var lidt ærligt. Sådan der. The wall. Det er en grotte. Snemand. Hej. Snowman-y!
Åh, oh, jeg tror, man skulle hoppe hele vejen. Wow! Så klippede jeg fucking noget på væggen, man. Ej, det er simpelthen en fakkel, du ramte. Det ved jeg ikke, eller hvad. Oh. Okay, man starter helt der. Okay. Okay, ja, altså, me head's gone, altså. Bare ikke stoppe over mig nu. Jamen, okay. Det er ikke godt der, Gjønne, det er det ikke. Sådan. Det er ikke god stil i en Opel. Er det en death zone? Nemt. Okay. Det er nemt, Kønne. Det er nemlig nemt. Det er faktisk ret nemt. Jeg går ud fra, at jeg skal herned. Du skal ikke herned. Wait. Jeg ved ikke, hvor du skulle have gået ind. Nej, det ved jeg sgu heller ikke. Oh. Det var med ubåd. Hvorfor lander jeg også på det tyndeste stykke af ubåden? Wait. Okay, det er overledet. Okay. Der er et skjult dæk ind i den der et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvor. Jeg tænkte også, hvorfor man ikke bouncer på den, fordi det var det, den gjorde engang. Ja, den der ubåden er glat. Please, ikke spawn på samme platform. Men jeg tror ikke... Ej. Jeg tror ikke... Nej. Så ramte jeg sådan noget... Jeg ramte det der ting, der stikker ud fra ubåden, det tog som en fart af. Nå, ja. Altså, den er lidt smærkelig at gå på den her ubåde her. Og... Hvor skal man hen? Fuck, man skal op. Okay, op over vandoverfladen er der en kano, du skal ramme på. Okay, så... Nej! Okay, de der er virkelig glitchy, de der ubåde. Ja, de er virkelig ikke gode. Nej, så ryger man bare lige af. Det er simpelthen uheldigt. Man kan stå lige dernede. Ah. Jeg vil lige prøve at gå ned igen. Jeg har tabt. Sådan der. Se. Nej. Hey. Og... Yeet. Og hvor er kanonen hen? Der rammer jeg selvfølgelig op i kanonen nedefra. Det er selvfølgelig uheldigt. Jeg kan ikke se, hvor den der kano den er hen. Den er virkelig træls at lande på. Den er nem at lande på. Har du den? Shit. Ja. Det... Don't rush it me. Nej, men det er mere fordi, at så... Nej, dum ubåd. Jeg har en fornemmelse af, at jeg kommer tættere til på dig i løbet af det map her. Eller den her lille level her. Nej, jeg løber ikke hurtigt nok her. Okay, jeg overvejer at vende på dig her. Der er sådan nogle speed ting, så... Det kan godt være, at jeg lige kan... Dumme ubåd. Jeg håber, det er første og sidste gang, jeg skal på ubåd. Jeg nærmer mig der nu. Lige så stille. Små skridt. Du skal prøve at finde mig i det rum, der kommer. Okay. Ui, så skal jeg se, hvor ubåden kanonen han. Nej, det er fuldt. Yeah, Chuck. Oh my god, jeg kan ikke ramme den der dumme ubåd, som ikke er en ubåd, som er en kano. Det er en ubåd. Nej, for... Oh. You hate to see it. Jeg kan ikke se, hvor ubåden... Se ubåden igen. Hvor er kanonen? Du kan se ubåden engang mere, ikke? Hvor er kanonen henne? Den er lige ondt. Altså, skal ramme op på kanonen. Det var så svært, faktisk. Ramte du op på kanonen? Ja, du kan lande på den brune kano også. Du behøver ikke lande på den, der er ved at gå ned og synker. Nå, det... okay, selvfølgelig. Det var helt klar. Ja. Jeg tror faktisk, den... Det er også derfor, jeg forstod ikke, at du struggled så meget med lige... Altså, ja, det er godt. Ja, det er dumt af mig. Yes, den tager vi lige her. Det er selvfølgelig 15 døde for tid, jeg lige... Det er simpelthen... Det er kalkuleret. Sådan det er. Ja, tak. Og så ned her, eller hvad? Yes. Ej, så er vi. Okay. Nej. Nå, du har klaret den her allerede. Nej, kan du ikke finde mig? Nå, jeg tror, der er gennem væggen. Du bliver nødt til at dø. Kommer tilbage. Du har også mistet speeden. Jeg mistede også speeden først. Jeg troede, du var på næste level over på igennem væggen. Find me. Så må du respawn. Det er simpelthen uheldigt, det er nu. shit. Nej. Okay. Ah, dem her, det er ikke lige mig. Jeg lavede blæ i den. Er det kun sådan minecart, som ikke hedder minevogne? Hvad hedder det på dansk? Det er bare minevogne. Sådan der. Ja, men jeg tror altså, jeg tænker hele tiden, at man falder ned i... Ja, det ligner det. Her. Ja, jeg kunne ikke finde ud af, jeg troede sådan, ja. Så er der death barrier, man skal undvige her, okay. Fuck. Okay, pause imellem. Og det var ikke meget nemt. Jeg tænkte, at man skulle sådan time det. Jeg lavede lidt hurtigt. Okay, det gjorde du også. Okay, ja, nu tryharder jeg, for jeg prøvede nemlig at se... Der var lige sådan en Tyrannosaurus Rex, der lige stod i vejen. Det er ikke rart. Nej. Heat. Vil du bare direkte ind i?
Åh, oh, de bliver også svære og svære. Ja, de går lidt hurtigere her. Nå, men også der... Kønne. Jeg er et problematisk sted her. Ej, det ser sort ud, faktisk. Ui. Okay. Ja. Jamen, jeg har faktisk to impulses her, så det er faktisk griefing potential, hvis det går helt galt. Det ville man jo have at se. Nu absolut late, du siger. Ui. Nå. Okay, så skal vi... der er traps der. Okay. Ja, yeah, go først. Okay. Jeg er ved at grief mig selv. Ej, du skal, du skal bare ramme op i loftet herop, så er det good. Prøv lige igen, ikke? Jo. Ja. Og lige... Tredje gang, nødvendig gang. Prøv lige igen, ikke? Ej, ja. Hvordan? Kan man have noget? Nej! Det skulle man ikke. Hvorfor kan man ikke stå på den her? For jeg tror nemlig, man skal op på ham her. Eller herover. Fordi der er en pil, der peger herover. Det kan godt være, at du har ret lige der. Ja, lige, jeg tænker... Lige den her gang kan det godt være, at du har ret. Skal man... What? Hvordan fungerer det her? Skal man så? Hvor du skruer inde? Nej! Fuck. Ja, der er jo hurtig der, ikke? Men jeg klarede den også flawless, så det, den havde... så havde du fået den, okay. Ja, jeg ramte ikke ind i den. Jeg ramte lige hovedet ind i en trappe. Fuck. Det er jo ikke engang hovedet, jeg stiller på en trappe. Det er faktisk rigtig farligt, skal vi se. Okay, jeg prøver lige at klare den næste. Okay. Okay, hvor fuck skal jeg hen her? Måske ikke, okay. Okay. Jeg skal også prøve... Okay, det var ikke engang det, jeg ville. Nå, fint. Hvad er det? Impuls derovre, okay. Jeg gemmer mig lige her, så du ikke kan... Okay, du så det der. Det gjorde jeg ikke. Jeg troede, man skulle helt op. Men er det, hvad er det her level 8? Det var det sidste level, så. Allerede snart færdigt. Nej, det var du hurtigt, så. Men det sidste level, det var voldsvært. Eller hvad? Er det? Eller umiddelbart det. Okay, det var... Det var faktisk kæmpe nemt level. Var det level? Der er en, der tænker... Ja, der havde lavet sådan 27 level, og så tænkte jeg, man kan ikke have et 27 level death fund, det skal være 28. Ej, det er fandme mærkeligt. Det er rigtig mærkeligt. Så kunne han lige så godt have lavet 30, så kunne han have lavet 3 blem i. Ja, præcis. Mere, der bare var lort. Ja, det giver ikke så meget mening, det sidste der. Jamen, tillykke med sejren, kun. Jo tak, hvor meget vandt jeg med. Jeg vandt med 12 kun. Jeg var foran med en 20 stykker på et tidspunkt. Ja, og så du var også der... bagud. Det er også lidt irriterende. Ja, det er sådan... Eller du var også... Ja, jeg var foran også. Det er sådan en rollercoaster. Emotional rollercoaster. Det var virkelig en rollercoaster. Men jeg endte på toppen. Du er simpelthen i toppen. Ej, det number one. Det kan vi gøre i fælles. Ja, det er faktisk rigtigt.